Hej, du er Mike. Det er korrekt, ja. Hej, jeg hedder Alexander. Hej. Jeg kender Nana. Hej, Alexander. Hej, Nana. Hej. Vi kender hinanden nede fra klubben. Hej. Hej. Jeg kender Anne-Sophie. Okay. Nede fra teamgym. Er hun hjemme? Ja. Ja. Går du til teamgym? Hej, Nune. Hej. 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 Godt at se dig. Hej. Jeg kender Celine. Ja. Hej, hej. Celine. Hej. Hej, tak for sidst. Kender Kate? Ja, ja. Altså, jeg spiller også klaver. Hej, Kate. Hej. Hej, godt at se dig. Vi har set hinanden i noget tid nu, og jeg er blevet rigtig glad for Nana. Okay. Ja. Ja, jeg tror, jeg vil kalde på min kone. Hanne Bøje. Og så tænkte vi, at det ville være nemmest, hvis hun bare flyttede hjem til mig, egentlig. Umiddelbart, så er det nej herfra. Til Line. Jeg troede, vi snakker om alt. Tænker jeg som, at det er bedst, at vi bare bliver gift hurtigst muligt. Du er 13. Ja. Ja. Hvor gammel er du? Jeg er 30. Ja. Det er også lige præcis det. Men Nana, hun er 12-13, skulle jeg til at sige. Jamen, det kan jeg da ikke se noget problem i. Jamen, det kan jeg. Jeg enten ringer efter politiet, eller så fortæller du mig, at det her bedst er ikke sandt. Du har... Okay, vi kommer på baggrunden. Det er ikke sandt. Ja, vi har et kamera siddende her, og vi har folk liggende i busken. Ja. Ja, det kan jeg godt forstå. Det kan jeg godt forstå. Kom. Hver dag bliver 82 piger under 15 år gift i Mali. Deres familier har ikke andet valg. Bliv sponsor nu og giv pigerne den barndom, de fortjener. Børnefonden.